Aarhus Rundt. En intens værvekampagne for at rette op på Aarhus' problemer med at finde nye dagplejer er netop sat i gang. Samtidig med kampagnen har Aarhus Kommune netop udgivet en børnedansk ordbog med en oversættelse af de mest almindelige børneord til voksendansk. Og det er med sjove eksempler fra hverdagen i dagplejen i Aarhus Kommune. Så i dag, der sparker vi en kampagne i gang, som skal sætte fokus på dagplejen. Og som meget gerne skulle sikre, at vi både får flere børn i dagplejen, og vi får flere dagplejere, der gerne vil passe børnene. Så hvis der er nogle voksne, der tænker, det er lige mig, det kunne jeg godt tænke mig, men som lige skal have pudset sit børnske af, ja, så udgiver vi jo i dag en ordbog, som kan hjælpe med det, og som oversætter fra børnsk til dansk. Og jeg er rigtig glad for, at min forgænger i jobbet, Louise Gade, har sagt ja til at skrive forordet til den her ordbog. Louise Gade er jo i dag HR-chef på Aarhus Universitet, men derudover er hun også mor til Isak, som har haft den fornøjelse at gå i dagpleje. Det vil hun sige lidt om lige om lidt. Når jeg gerne vil medvirke i det projekt, så er det fordi, som Jakob sagde, så er min fremmeste rolle her i dag sådan set at være en tidligere ekstremt tilfreds bruger af dagplejen. Og den store glæde, som jeg og min mand og ikke mindst min søn har haft af dagplejen, vil jeg gerne have, at andre også skal få. Og når jeg sådan har været så glad for dagplejen og gerne vil fremhæve det i dag, så er det ikke et udtryk for, at jeg vil sige noget negativt om vuggestuer, men blot fremhæve, at især for de små børn, de 0-3-årige, der er dagplejen noget helt unikt, som man kommer til at sætte rigtig, rigtig meget pris på som forældre. Og det der er vel nøgleordene for, at jeg og min søn og min mand har sat rigtig stor pris på dagplejen, det har for det første været nærheden og trygheden, og så har det for det andet været de rolige og faste rammer, som dagplejen udgør. Vi havde mange bekymringer inden vi røg over til ham med dagplejen, og jeg siger ham dagplejen, fordi i mit univers, og nu er jeg måske sådan lidt fordomsfuld, så er en dagpleje, det er jo en dagplejemor, og jeg hørte jo så, at han hed Brian Jensen, for at det ikke skulle være galt, og jeg kan huske, vi tog vores bil, og så kørte vi over til Brian Jensen, og sådan kiggede udspivet ned, og det var et helt blåt hus, og blå bil, og blå haveslange, og vi havde bare, han er simpelthen for mærkelig ham her. Men vi tænkte, jamen lad os da gøre det, lad os da gå ind, og så prøve at få en snak med ham her, Brian her. Og ja, nu har vi ingen bekymringer med, at han hedder Brian. Vi har nogle bekymringer med, at han hedder Brian. Det skal være ærligt indrømme. Ja. Jeg valgte at blive dagplejer. Det var godt nok lidt af en tilfældighed. Men på det tidspunkt, der skulle der ske noget andet i vores liv. Min kone skulle til at læse, og jeg havde et arbejde, hvor jeg brugte rigtig mange timer udkørende. Og det ville vi så lave om på. Og kunne jeg godt lide at arbejde med børn, og så tænkte vi, det kunne da være interessant at prøve det. Bil skal nok have flere børn. Det er i hvert fald på tapetet. Og der er ingen tvivl. Vi skal helt klart dagpleje igen. Der er faktisk allerede, vi er ved at lægge billet ind, hvor vi har sagt, hvis og så frem i fald, at det her det lykkes for os, kan vi så komme herop igen? Har vi ikke opbygget noget anciennitet, så vi kan komme ind til dig igen, Brian? Så der er ingen tvivl. Altså, det bliver dagpleje igen. Det bedste, det er jo simpelthen, at man kan få lov at lege. Hygge sig med børnene. Have det sjovt. Det er frihed under ansvar. Man bestemmer selv, stort set selv, hvad dagen skal gå med. Så man kan tilrettelægge sin tid og gøre, som man har lyst til. Det synes jeg, det er rigtig, rigtig godt. Både børn og voksne har krav på at blive forstået. Og ikke mindst, jo børn har faktisk et retskrav på at blive forstået. Det står i FN's børnekonvention. Og derfor er det rigtig godt, at vi her i dag kan udgive en bog, som giver lidt bedre mulighed for at forstå børn. Fordi selvom det er vigtigt at forstå børn, så kan der jo altså godt en gang imellem gå lidt koks i kommunikationen. Og tonen på den toårige kan slå krøller, når man møder et nyt ord.
eller man kan stå i en situation, hvor den voksnes øre ikke er sådan skruet helt rigtigt på til at forstå det, der i virkeligheden bliver sagt. Og derfor skal vi fejre udgivelsen af en bog i dag. Jeg valgte at blive dagpleje i sin tid, fordi jeg havde selv fået et lille barn. Så tænkte jeg, at det ville være et godt alternativ, eftersom at jeg var uddannet inden for forretning. Så kunne jeg jo komme hjem og gå, og samtidig med også tage mig lidt af mit eget barn. Jeg har valgt at søge dagpleje, fordi jeg kender dagplejen. Min mor er dagplejer, og jeg synes rigtig godt om det. Der er god tid til hver enkelt barn, og så jeg synes, det var det bedste valg for min datter. De aktiviteter, der er i det område, hvor jeg er, der ved jeg, at de en gang om ugen mødes et sted, hvor børnene kan komme ud og så videre, fordi at det normale er lejligheder, det foregår. Og ud på legepladser og ud til de andre dagplejere. Så de kommer også til, min datter kommer også til at være sammen med mange flere end de tre stykker, der normalt plejer at være ud over hende.